den første audition dag så sin afslutning. Dommerne er trætte. Og den sidste deltager har ventet hele dagen. Hun hedder Sofie og er kun 10 år gammel. Der er mange, der siger, at jeg er god til at synge og sådan noget. Og så siger de, hvorfor stiller du ikke op i talent og sådan noget? Har du øvet dig længe? Ja. Må I høre lidt af det? Jeg ved jo ikke rigtigt, om alle dem, som kender mig, om de bare siger, at jeg synger godt, eller om jeg virkelig synger godt. Så det kan jeg godt tænke mig at få at vide. Hej, Madeline. Hej. Hvad skal du lave for os i dag? Jeg skal synge. Du skal synge? Ja. Hvad skal du synge for en sang? Jeg skal synge 2 vers af Halleluja. Okay. Fuldstændig fantastisk stemme, tak. Og hvor er du vild, når du bare åbner op. Ja. Altså. Man kan jo høre, at når du engang er fuldvoksen, så kommer du til at have en kæmpe, kæmpe stemme, som kommer til at blæse folk omkuld. Fordi den er allerede nu så helt umulig stor i din spinkle, lille, smukke krop. Tak. Hvor kommer den fra? Ja, hvor kom den fra? Hvor kommer den fra, den stemme? Jeg ved det ikke rigtigt. Nej. Jeg tror faktisk, det er første gang i det her program, jeg har været rørt. Sådan rigtig rørt. Og hvis jeg lige må komme med en sidste kompliment, fordi der har været også været mange sanger, og der har også været mange små piger, der sang. Du er ikke bare den bedste af dem, du er en af de bedste, der har sunget her på programmet. Helt til det her. Og det er helt sikkert et kæmpe stort glæde for mig. Ja, så nu med det. Ja, super. Åh, jeg var bare så bange for, at jeg fik den der bossknap der. Gør den lille muller. Hvordan kan du være bange for, at du får en bossknap, når du synger sådan der? Det ved jeg ikke. Prøv at høre, hørte du alle de ting, de sagde til dig? Ja. Det var helt vildt. Ja. Var det fedt? Ja. Jeg synes, det var rørende. Ja, det var det. Rørende? Jo. Hej, far. Ved du hvad? Jeg gik videre. Og de sagde bare, at jeg var helt vildt god og alt muligt. Og Nikolaj Koppel sagde, at det var første gang, han var blevet rørt af noget, der var inde i talent.
Han var også